Jeg fatter ikke, at halvdelen af hjemverdenen vil stemme på den diamantklovn, siger kon. Nej, siger kon. Det er en, man kan stole på. Som I kan se, så var det her i sandhed kraftcentret i ædelstensimperiet gennem hele anden æra. Når man går igennem de historiske sale, føles det næsten som om, man selv ejer diamantens kraft. Godt. Følg med mig denne vej til souvenirbutikken. Steven! Spinel, hvad er der galt med dig? Du ved det så vanlige. Hvordan har du haft det siden... Siden jeg prøvede at gøre det af med dig. Det var bare så pinligt. Jeg var et totalt brag dengang. Men jeg har det så meget bedre end nu. Men hvorfor er du kommet? Jeg er nødt til at tale med diamanterne. Det siger du ikke. Du ringer aldrig. Du skriver aldrig. Jeg går ligesom igennem noget lige nu. Min hud er glødende pink og hæver op. Nå, hvis du har problemer med din fysiske form, så ved jeg præcis, hvem du skal hen til. Kom med!